Jeg tror, det startede med, at jeg... jeg lige vil sige, at jeg synes, det kunne være interessant at gå på vandet. Nej, det var nu ikke sådan lige den, den vinkling, vi skulle have. Men, altså, ind i mit hoved virker jo det hele her meget labyrintisk. Meget svært, fordi der er så mange ekoer, så mange gentagelser. Og samtidig er der en ret fornuftig orden i det, men det virker labyrintisk. Så jeg lagde sådan et grid ud, som forstærker den her labyrint-fornemmelse. Og ja, så kom jo den her, det har jeg sådan set et princip, jeg har arbejdet med et par gange før, altså lys og vand som søjler. Der er også noget interessant i at vende tilbage til lidt af den funktion, som rammerne har haft. Ikke? Jeg er fucking krikilsk, jeg er sammen så krikilsk, at du tror, det er løgn. Så altså, første gang jeg så noget af det i funktion, der blev jeg rimelig træt af det. Jeg synes ikke, det svarede til min forventning. Men når vi endelig kom dertil, hvor jeg kan huske, vi startede søjlen op der. Der kom jeg til at græde lidt, og det er lige ved at gøre det nu også. Så ja, der blev jeg bevæget. Det var der var den der fornemmelse af, at... det betyder et eller andet. Jeg er ikke den type kunstner, som er voldsomt teoretisk baseret. Det er anelser. Jeg har den grundlæggende indstilling, at der hvor sproget holder op, der slår kunstarten til. Og så må folk sådan se den resten. Nu skal vi jo glemme Martin Hall. Det har jo været en kolossal. Altså, jeg har arbejdet sammen med Martin i mange år. Og holder vældig meget af ham, ikke mindst hans musik. Så altså, det er jo helt afgjort også at være den store spore, at vi har kunne lave det her samspil. Jeg har jo den, som jeg sagde, måske før grundlæggende opfattelse, at jeg er ikke til alt det her tivolisering og tant og fjæs i kunstens haller. Og jeg er det heller ikke i det kirkelige rum. Jeg synes, det hele bliver fucking tivoliseret ud over rimelighedens grænser. Her, ja, som du selv siger, har jeg fandme ikke engang en mulighed for at sende en sms. Alt er lukket ned. Vi er skudt tilbage til en meget fjern fortid, ikke?